Jeg vil vise, hvordan man kan lave en dræbersneglfælde, som er prisbillig og gør det selv projekt. Det er rimelig simpelt. Man køber sådan et 110 afløbsrørs prop, som man ser her. Den er cirka 60 mm den vej, og så er den 110 mm 11 cm i diameter. Og det vi skal bruge til det, jamen det er jo som sagt sådan en afløbsprop. Vi har brugt vores affaldscontainer til at lave et lille arbejdsbord. Og man skal bruge en boremaskine. I det tilfælde her har vi kommet et 5 mm bor i, og det skal vi bruge til, at vi borer et hul her i midten til en pløk. Således at når vi har placeret noget sneglegift, så kan vi sætte selve fælden fast med en pløk, så der ikke er hunde eller andre dyr, som eventuelt flytter fælden eller vind og vejr. Så har vi en fil, og den skal vi bruge til, at når vi nu har skåret nogle slisser ud her, vi skærer simpelthen nogle slisser ud her til, at sneglen kan komme ind under og hente det her sneglemiddel. Og når vi har skåret med vinksliberen, som ligger her, den slis vi skal bruge, jamen så bruger vi filen til lige at file de her skarpe plastkanter til, så det bliver fint. Så har vi en tomstok og en blyant til at måle med og afmærke, og vi har købt noget spraymaling. Det behøver man jo ikke, hvis man kan leve med den her grå farve. Vi vælger dog at spraymale den grøn, så den falder ind i de øvrige planter i vores bed med videre. Vi har nu lavet 3 dræbersneglefælder. Som man kan se her, har vi boret et hul i midten til en pløk, og den sidder fast til lige at trykke ned i jorden, når man har placeret den, hvor man gerne vil. Vi har skåret sådan nogle åbninger her, 2 steder, som man kan se. Og det vi gør, det er, at vi lægger sneglemidlet ned på jorden, sætter den her over og pløkken helt ned og holder på den, sådan så at den ikke blæser væk, eller andre dyr og hunde, hvad det ellers er, kan prøve at fjerne den. Rimelig simpelt, nemt at udføre. Det vi gør nu, det er, at vi maler dem grønne, sådan så de falder godt ind i vores bede, blade, blomster. Så er vi i gang med at male dræbersneglefælderne med grøn farve. Som man kan se her, de skal lige have en gang til, når det er tørret. Vi er nu færdige med vores dræbersneglefælder. De er malet, de er tørre, og vi har monteret en her, blandt andet nede i vores bed her. Som man kan se her, passer ind i en grøn farve, som planterne. Og vi har under dræbersneglefælden drysset nogle sneglemiddelkorn ud, som de så går ind og spiser, og så trækker de sig tilbage og dør i deres reder eller graver sig under jorden og dør. Super smart, billigt. Del gerne denne gode idé.